For at spraye. Jeg prøver at vente om. Ja, jeg prøver at vente om mig. Prøv lige at holde det. Ja, så nu skal vi lægge til afløb sidevejen. Fint. Bobler der. Er der ingen, der prøver lige at trykke den lidt op? Det der på skuldrene, der hvor seletøjet har siddet og gnavet i overvis, ikke? Hvornår får du din egen tilbage? Har du ikke fået det endnu? Jeg ved det ikke. Det er også, mand. Kæft, man har ikke noget at sige. Men jeg synes ikke, jeg er blevet våd af dem der i lyne også rigtigt. Der er aldrig rigtig været noget på ryggen, at man har taget den af.